Hey Logan, subscribe. Hi Jakey. Hi Cross. Hey man. Jeg tror, Cross bliver det sådan, den mest random vlog nogensinde. Like Cross. Oh. Oh my god. Målet med de her vlogs, right? Det er ikke at skaffe jer godt content. Det er at skaffe jer memes, eller også andre memes, altså poster lidt senere. Så alt, der hedder dab, er ikke fordi vi har løst det, fordi vi er tvunget til det. Grundet memes. Memes længere leve. That's a fucking cringe, det der. Holy fucking shit. Gang, det var cringe. Haps, haps, så er der fucking snaps, vi har spist op. Det var bare legit den værste intro, jeg nogensinde har hørt. Nej, det var det værste. Det var den værste. Jeg skal bare blive med at finde på Pindy Flippers, når der er memes. They ask you how you are, and you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Tillykke med sejren, det er okay. Kom så. Åh, det er thumbnail material. Fuck, det er. Nå, det er hyggeligt, drenge. Ja, lige måde. Han er fyr. Ja, det er anden turnering. Hey, blokken. Hvad skal I, skal I lige se mit hold? Det er sådan sådan noget, jeg er 18. del finalerne. Hvad er det, du gør der? Hvad? Og således er jeg altså hjemme igen fra
Horsens, det var en super fed tur. Tusind tak til alle jer, jeg stødte på derude, som ville tage billeder og hilse på mig og så videre. Det var super hyggeligt, og det er det generelt altid. Altså, det er ikke, det er derfor, at vi bliver ved. Det tror jeg snakker både for mig selv og for både PNGJK og Matt også. Og selvfølgelig også Quake for den sags skyld, eller generelt andre YouTuber, der er til de her events. Så det er ikke så meget for at spille FIFA for at vinde, fordi at vi går klar over, at vi ikke er særlig gode til det. Men det er egentlig også for at møde jer og for at ligesom få sat ansigt på så mange af jer, fordi vi sidder bare og laver videoer, og vi ser kun jer, som skriver en kommentar bag en skærm. Vi interagerer ikke med jer på en anden måde end det, udover når vi sidder nemlig er til de her turneringer. Så derfor er det så spændende for os at tage ud til de her turneringer her, og det er derfor, vi selvfølgelig kommer til at gøre det mange gange i fremtiden også. Eftersom det her bogstaveligt talt er min første vlog nogensinde, så er jeg slet ikke vant til at lave de her videoer her. Jeg kunne måske godt tænke mig at lave noget i fremtiden. Jeg ved det ikke helt. Det kommer an på, hvad I synes om det. Hvis I synes, det her var spændende at se, så må I meget gerne fortælle mig. For det første og fremmest, om det var spændende, hvad I kunne lide ved det, om der er noget, jeg skal gøre anderledes, noget, der kunne gøres bedre, fordi det er selvfølgelig min første vlog, og man kan ikke forvente, at alt er perfekt. Så jeg tager gerne imod kritik, og jeg vil rigtig gerne høre jeres mening om det generelt. I hvert fald, hvis I nødder at se den her vlog her, så må I endelig gerne begynde at smide et like på den, fordi så kan jeg i hvert fald se, at det er, om det er noget, folk gerne vil se. Sidst vil jeg bare lige sige et kæmpe stort tak, et sidste kæmpe stort tak til Bilka, Sony og PlayStation, de tre sponsorer bag turneringen her, og selvfølgelig også dem, jeg har arbejdet sammen med i at promovere det her. Det har været en fornøjelse, det har det virkelig. Og hvis der sidder nogen fra jer, Bilka, Sony eller PlayStation, der sidder og ser videoen, så skal I i hvert fald vide, at jeg vil hellere end gerne hjælpe en anden gang, hvis det er. Udover det, så er der altså ikke andet at sige en tusind tak, fordi er ligesom alle sammen. Igen, hvis I nød videoen, hvis I nød at se den her vlog her, så glem endelig ikke at gå ned og smide et like på den. Hvis I er ny på kanalen, så kan I selvfølgelig gå ned og klikke på subscribe-knappen. Og endnu en gang, tusind tak, fordi er ligesom alle sammen. Og vi ses.